Hvor er det godt, jeg får noget film det her, mand. Hold kæft, mand. Mand. Flot, det er orden, Morten. Så knæder jeg helt over stålen, helt over der er mange, de er alle sammen lavet. Han slog ikke marksrekord. Nej, han kom lige 2 km længere fra, og der er en, der laver det også. De kalder ham helikopteren ude i byen. Nej, han kom ikke så langt ned. Prøv at tage den på ryggen. Hallo, ved du hvad vi gør? Vi tager kælt med ham, altså. Okay. Jeg havde også bare hundet. Jeg kunne bare ikke bremse. Jeg brugte ski og hænder og helt lort. Jeg så det hele. Jeg ikke troede, jeg kunne få is. Det er sygt. Ja, det var skide sjovt. Jeg vil bare skyde ski. Jeg har hele lortet, kan jeg love dig for. Jeg har det helt fra starten af. Det er ikke godt, Mike. Det er ikke godt, Mike. Den er også noget lød i starten. Ja, det er den altså. Så er det ikke ret bred. Nej, men problemet er også, at man er bange for punkterne, men det skal man jo ikke gøre, fordi de slår ikke igen. Nej, ikke noget. Nej, jeg var da også ude og kante lidt med situationerne, det synes jeg godt nok. Jeg slår selv. Nu vender jeg. Nej, nu vender jeg. Nu vender jeg. Jeg tager lige slutningen lidt. Nå, så lad os se Morten, han kan mindst køre ski det sidste stykke ned. Han kuder langt. Og kuder. Hvor helvede det er godt at stå her med fingrene og filme, det kan jeg godt sige dig. Det kan Morten Filmer stadigvæk. Vi skal filme Morten, han kommer ned. Vejbjerg. Morten, rolig, jeg har det fuldstændig på film lige fra starten af. Du er bare en kammerat. Nej, prøv at